Hej YouTube. Det her er første gang i rigtig lang tid, at jeg laver en video. Og der har jeg en rigtig god grund til. Det er faktisk fordi, at jeg har været på ferie, og så har jeg haft en prøve eller en eksamen, sådan noget i den stil. Og der fik jeg faktisk 7. Tilbage til det andet. Ja. Så det gik rigtig godt, og jeg var faktisk alene af en eller anden grund. Men ja, jeg fik 7, og det var rigtig fint. Så ja, derfor har jeg ikke haft særlig meget tid til post, fordi jeg simpelthen har lavet så meget naturfag. Og så har jeg også været på ferie, men altså, ja. Og nu er jeg tilbage på YouTube. Det vil jeg bare gerne lige lave en lille julehilsen til jer alle sammen. Glædelig jul. Der kommer til at komme en masse nyt content herfra. Og ellers har jeg ikke andet at sige, end at vi læser out.